og hvem var vindicated i alt, ikke? Ja. Sådan har de gjort, er der mange server, der gør. Jeg spørgsmål om de også har rated dem herovre. Fordi der er et ladders på deres base. Faktisk måske hende her. Måske hun kan tjekke. Lige finde ud af, hvad hun hedder. Jeg bliver jo interesseret i det, nu vil jeg vide det. Jeg har en fælles server med hende, og det er ved Restoria. Og der er ikke noget, hvor man kan se, hvem man har fælles server med. Så skal man sgu nok klikke på personen. Discord. Ja. Det plejer at være sådan. Kan du booste mig her, Brix? What? Hvorfor kan jeg ikke komme på en D? Gå ind på vores story, ja. Den ser sådan ud. Så. What? Oh my god, nu er jeg nede. Jeg respawn. Var ikke Restoria? Jo, der er sgu da fucking Restoria. Hvorfor kan jeg ikke søge på den server her? From Asrio. Torvevæksen ligger her. Jeg tror, jeg falder igennem, når du sidder på ladderen. Fuck. Ja, der. Tak. He's leaving. Hvad så? You know, raid my base. Jeg skulle bare lige se, om... skulle bare lige se, om de var lidt herovre. Der er det ikke. De var i hvert fald ikke rated for taget. Men alle deres autoturrets er slukket, så de har sgu nok rated dem her også. Altså... Prøv lige, jeg tror, der er nogen, der er blevet træt af dem, fordi prøv lige at kigge, hvad der står ude foran deres base. Ja, jeg har set det. Fucking watchtowers og spikes og... De er i hvert fald ikke rated for top. Jeg tror måske de er rated herovre fra... Nej. Det er rated dem nu. Det kan være sjovt, at alle deres autoturrets også inde i inderpiksene. De er også bare væk, der er ladder inde i inderpiksene. Jeg tror, de er rated dem her.
De er altså slukket. Ha, de har fået 2 turrets med op på deres tabvinkel, efter du fuckede dem i går. Fuck, mand. Hold da rejst mig. Sjovt, han kætter hele ned til en SAR nu, og det transfer load. Fuck, underligt.
Et eller andet sted. Hvad for noget? Siger du, der var pænt mange raketter, de brugte, hva'? Sådan et eller andet sted. Ja, det var det. Jeg har ikke været cheap for dem, det der, tror jeg. Jeg har jo altid vores roof camping tower. Det er fucking ærgerligt, at det ligger lidt for i går der. Hvad fuck er det her ude foran this base? Godt for det. Lidt. Op. I got fucking see ya.
Det er lidt vildt egentlig. Jeg kan ikke forestille mig, hvem der har griefet deres base sådan der. Nej, jeg tror, det er de andre derovre. Altså, Ja, det tror jeg også. så er i hvert fald roofgang med hinanden, da jeg hoppede af der. Jeg forstår det bare ikke, fordi deres base virker bare ikke sådan voldsomt stærk. Så der er mange peaks, den er fucking mærkelig, deres base. Så det er den der nye byggemeter, det forstår jeg simpelthen bare ikke. Ja. Spørgsmål. Nu har jeg lige spurgt ham er co-founderen af det her tool her, som Hello Rust players and welcome to another Rust den video. der bruger det. Han sagde ja til, at han gerne vil tjekke det. Og sendt Steam edit til ham nu her, så må vi se, hvad han siger. Okay. Now in the previous video, Mm. I did show you how to acquire Det er ham, der har and været I med will til at link udvikle the det. link to that video in the description. Ja, Now, okay. in order to fly a mini, Så kan det være, at vi kan you booste will vores need ego. fuel. So you approach with a fuel and you just the difference that Vi will kan make. få lidt I validation. remember when I was trying to learn the mini and somebody just suggested this Yeah. to me, and it was like an instant cure. Like I could instantly would fly allow. at least somewhat decently. So just Det er please noget turn down that sensitivity, it's gonna help you a lot. Now let's get going. So when you enter the mini, you just press jeg tror lige, W jeg to går turn ned on og- the engines. And Skal jeg once despawn it's den up godt and låne running, og- we're ready to go. Ja, Now på rød you can og- hold control and drive around with WASD. Now this is primarily used for parking your mini or like, you know, driving it into a garage or something, but it's a useful thing to know. Now let's go over the basic controls, Kommer I okay? ihåg det So W Hvor min sten will make you go up, Mhm. and while you hold W, you will gain Ja, der er nogen, der elevation, godt kan lide. and while you hold S, Jamen, det var ikke you mig. will decrease elevation, and this will primarily be used for landing. Now while you're in Han the står air, her. you basically control your mini or heli like a joystick with your mouse. So for example, if I hold W and come up into the air, I can move my mouse to various different directions and the mini will move in that direction. So to fly forward, what you want to do is hold W and slightly move your mouse forward to tilt the mini, and then it will fly. Now just please make sure, again, lower sensitivity and make sure to not overdo it. You just want to go slow and steady. Of course, if you push it down more, you will go Det går. faster. Nå. Jeg tror, det er det bedste blev rated 2 sekunder, bro. Nej, Jeg hvad? lever nu. Jo, jeg gør. Nej, tag tingene og løb ud. Han er løbet væk. Løb ud i... Der er ikke nogen ude foran lige pt. skal Bare tag bare alle ind sammen og- og løb ud i... Skal vi bare despawn eller hvad?